Og velkommen til Matrix UHC. Yeah. Sådan. We did it. Okay, og vi fandt dig med det sidste episode. Vi har nok til at lave det en giant table. Yes. Og okay, så det eneste vi rigtig mangler nu, som jeg ser det, det er en bue. Så hvis vi ser nogle edderkopper, så skal vi prøve at kæmpe mod dem. De er bare helvede at kæmpe mod dem. Ja. Nu er måske et dumt spørgsmål, men kan vi ikke lave uld om til strengen, eller er det kun den anden vej? Nej, det er kun den anden vej, desværre. Det skal de have indbedret. Vi kan finde en abandoned mineshaft. Ja, men der er også de der poison spiders. Ja, der er de der små edderkopper, så ved jeg sgu snart ikke, hvad der er mest risky. Nej, det er det. De små edderkopper og witches, de kan ødelægge en ultra hardcore. Oh god. På sekunder, altså. Ja, det er lidt broken. Ja. Ui. Godt, du kan finde rundt, Mikkel. Det kan jeg ikke. Okay, jamen jeg følger bare efter. Bare heldigvis ikke, at jeg kom andre ned. Vi havde bare 31 stykker guld op i kisten. Ja, jeg har også noget guld her, som vi okay, ikke kan smelte. Skal jeg crafte på golden apples? Jeg kan lave et par stykker. Ja, vi kan vel lave nogle og dele dem lidt op, kan vi? Skal jeg bare lave alt det, vi kan? Alt det, vi kan? Vi kan lave tre stykker. Let's go. Så kan vi få et hver. Pas på, hvis der er, vi får mere end en hver, så pas på med hatten, sådan så de er samme slot, fordi nogle gange så kommer man til at spise to på en gang. Ja, jeg går helt op med den. Ja, jeg lægger den også bare helt op i den tøjet, men det kommer til at spise. Hvor mange stykker guld havde vi ellers, så havde vi, vi har 13 dage. Jeg laver to mere, så. Jern tror jeg ikke, vi mangler lige nu, så det vil bare lave nogle ekstra svære og pickaxes, er det ikke der? Jo. Ja. Og brug for det, hvis vi skal drikke mange dyr eller det er sandt. Jeg er allerede ved at løbe tør for kaffe, den er ikke god. Lige have en lille sip og cola her. Du skal da bare have en kaffemaskine lige ved siden af. Jeg fik faktisk en kaffemaskine i julegave. Har du fået sat den op? Jamen det laver bare, det er sådan en der kun laver en kop ad gangen, så jeg kommer ikke til at bruge den så meget. Det er sådan noget der kan lave alt muligt fint også eller? Ja. Sådan låses en. Det er lige der guld op, så det går lidt hurtigere. Do that. Og vi har også voldsomt meget iron. Vi kan lave en anvil. Det vi kan, når det er, så hvis der vi får og nakket en masse køer, så kan vi enchant bøger i stedet for, og så kan vi combine bøgerne, slå dem sammen i en anvil, og så kan vi få sharpness 2 og protection 2 og sådan nogle ting. Det kræver også bare mange levels lige pludselig. Ja, men vi er 1,8, så det er ikke særlig dyrt faktisk. Åh nej, det er sgu drygt. Ja. Men jo, vi skal have en del. Hvor mange har I? Jeg har 10. Okay, men jeg ja. Så hvis jeg nu dræber jer to, så kan jeg få i. Hvad skal vi se? Livet, jeg tror ikke, at der har mistet mere siden sidst. Jo, Brian har fået et guld, spist et golden apple, kan jeg se. Ja, det gjorde han i sidste, tror jeg. Og Bersinger har mistet liv igen, efter han har spist lidt. Var det dårlige æble, han spiste? Ja, det er det. Det må have været mukken, der sur, der ramler dig muligt. Når man så kommer på spectator mode, så skal man også leave samtalen, vel? Ja, det skal man så gå. Ja, præcis. Okay, så jeg giver lige et til Mikkel, og et til dig, spørg. Okay, så vi har to guld fra at kunne lave et æble til. Okay. Okay. Lyder lækkert. Mange æbler har vi? Vi har 5. Hvad vil vi bevæge os op på overfladen efter det her? Og så se, om vi kunne få fat i nogle køer og sådan lidt? Hvis vi kunne lave et ur, kunne vi jo lige se, hvornår. Ja, jeg kan lige prøve at... er der nogen af jer, der har redstone? Jeg har lagt ind. Vi kunne også bare tænke os lidt om. Ja, man behøver ikke at crafte det faktisk, så vi kan se det herinde. Okay, så det er stadig dag. Ja, kan du se det, når du... Ja, man kan se det, når man bare lægger det ind i crafting table. Så man behøver ikke crafte. Nice. Ja, det er snedigt. Nice. Det er lapis, så gemmer jeg, for det skal vi bruge den. Hvad var det, jeg lavede med to diamanter egentlig? Ja, jeg har også noget lapis. Skal vi ikke bare tomme stoppe endnu, mens det er dag, og så kan vi... Lad os gøre det nu, ellers skal vi vente helt til næste episode, ja. Ja, det er det. Skal jeg lave et svær ud af de der diamanter her? Okay, jeg tager bare lige alt, hvad der er værd at tage, synes jeg. Okay, så drenge. Så mover vi. Wow, Brian er langt nede. Ham møder vi garanteret herop. Det kunne være dejligt. Så er det lige dejlig kilde der.
Er I med? Dag. Pas på, om I kan løbe ind i mig. Jeg er med. Godt nok. Okay, og så væk fra den her roof forest, så der kommer mobs efter os. Lygt! Løb! Run forest, run! Okay, så skal vi se, vi kan jo skaffe lidt mere mad, og så sugar canes, og lede efter nogle køer eller heste. Hvis det er, vi ser Slice og Brian og Donnegar, så rester okay. Vi dem altså. Øj, pas på, man kan falde ned her forskellige steder. Ja, det var det, jeg ville lige være gøre. Jeg hoppede over det. Jeg havde lige tanke om, at jeg faktisk har fløjet rundt over det hele her, da jeg lige skulle preload det. Men jeg kan ikke huske det, hvilket irriterer mig lidt nu. Jo. Så det kan vi ikke engang bruge som fordel. Satans også. Hvis vi løber den her vej, så skal vi igennem det der skov, eller ja? Jeg skulle bare lige have kyllingerne her. Så det okay, fanden. Skov over det hele her. Øj, der er en... Nej, er det en ko? Nej, det er et får. Okay. Det var sådan en kylling. Okay, er der skov hele vejen rundt om? Nej, jeg tror, vi kan komme ud hvis den her vej, som jeg løber. Ah, vent, der er måske ikke så meget her, eller... Bare hvis Mikkel kender vejen, så løber vi. Ja, Mikkel kender vejen. Ja. For en gang skyld. Guide os til victory, altså. Løber I, eller? Ja, jeg løber bare. Vi har mad til det, tror jeg. Okay, godt. Så det er det. Der, hvor vi skal hen, spøbe. Der er mad. Der er mad. Godt. Det er et dejligt sted. McDonald's? Så vi pauser episoden her, og så... så kan vi til mere om kvarter. Ja. Hvor jeg graver sådan et hul, holder kontrol. Kaniner! Vi kan faktisk, hvis der vi nakker dem. Hva? Så kan man få sådan noget læder, som vi kan crafte ind til læder. Hvad er I for nogle mennesker? Nå, undskyld. Der er sådan en svamp derovre. Eller sump, eller hvad det hedder. Ja. Get ja, der kan vi godt gå ind. Der kan også godt være køer. Der er my swamp. Okay, så se. Vi skal passe lidt på med damage her. Ja, det er lige om på den anden side her. Der er ja, det her. Så nu går sådan her så op og ned i vandet. Mine fingre, de er ved at fryse. Sæt dig indenfor, spøg. Jeg sidder indenfor. Det er sådan, jeg tror, jeg tror, jeg skal ønske mig et tastatur med varme i. Ej, det vil jeg slet ikke kunne. Så vil jeg bare sidde og svede på hænderne hele tiden. Ja, men bare lige sådan, lige det er sådan virkelig varmt. Noget, jeg mærker, om mine fingre er kolde, fordi så varmer den. Sådan. Klima. Det lyder som noget, du kan tjene mange penge på. Øj, der er worldboarder lige her. Hvordan? Du kan se den der store støvrede væg lige foran. Der. Så vi... Ja. Så vi kan gå højre eller venstre. Vi kan gå bare højre, ikke? Må jeg være med også, eller? Nej, vi ses! Hvor er du henne af? Jamen, jeg er stadigvæk, jeg er ikke kommet ud af vandet endnu her. Jeg er ikke så hurtigt. Du tog bare den lange vej rundt om. Nej, ja. Det snakker vi ikke om. Vi kan... Nej, okay, vi har stadig æble, så lige meget. Ellers så kunne vi lige have taget tre her i swampen. Swampelicious'en. Lige fået nogle æbler. Ja, jeg tror vi er good. For now. Okay, Mikkel er foran os et eller andet sted, ikke? Nej, jeg er lige bagved. Jeg gik lige en omvej. Okay, lidt køer vil være rigtig rart. Der er masser af får, masser af grise. Det kan vi ikke rigtig bruge. Okay, vi lige... Kaniner. Der er faktisk alt andet, end det vi skal bruge, eller ikke? Nice. Det er stort set. Det er typisk. Nu får jeg uld i alle farverne også. Okay, så hvis vi kan finde... Okay, hvis der er nogen, der er en jungle, så må jeg godt lige sige til, og så kan vi gå derhen og få noget melon. Og så kunne vi eventuelt gå i netter, selvom jeg ikke rigtig tror, det er værd. Okay, hvor blev I af der? Nå, I er lige der. Ja, lige foran. Ja. Vi går bare ind i den her skov, ikke? Ja, lige bag dig. Ja. Er du med, Spirit? Ja, jeg er lige bagved her. Jeg skal nok sige til. Ja, vi siger bare til, hvis der vi lige pludselig løber, ikke? Bare med at råbe højt. Er jeg ikke den ældste i den her samtale? Wow, så spiller han bare alderskortet, og det er ham, der skal gå forover, så er alt muligt. Nej, det var bare et forkert. Der kan vi eventuelt gå ned, hvis det er, hvad jeg siger til tiden. Vi går bare rundt. Okay, så det er sugarcane, der er rigtig rart at finde. Ja. Sugarcane, kør. Okay, jeg kan se en ko. Der er nice. Kør her. En af jer kan tage over ham over til venstre. Jeg kan høre en tæt. Wow, shit, det bliver angrebet. Oi, der er shit. Han dræber, dammit. Nej, spøt. Fuck. Nej. Jeg fik ham. Okay, det er altså noget. Det vil sige, de andre er her, hvad? God. Der er bare Brian, og så Slice det holdet, den kigger godt klar. Okay. Ja, altså, det vil sige, de er lige her. Oh. Sakke, herover, den her vej, jeg kigger. Okay. Bare crouch. Jeg spiser et golden apple. Ja,
Gør det. Er du klar? Skal vi bare tons? Go! Go, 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 go! Go, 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 go. Oh god, oh god, oh god. De slår. Brind ned. Oh god, jeg vil ikke dø. Oj, oj, bare nok op. Lad mig tage ham. Ja. Oj, han har to liv. Jeg kommer. Yes, han har guld på dig. Easy, easy, easy. Åh, Gigi. Jeg tager også lige et golden apple. Ja, fantastisk. Holy shit. Diamond på sig. Det bliver hurtigt intens, det her. Jeg går lige tilbage og kigger vidt. Det skal desværre nødt til at gå ud i samtalen, ja. Ja, vi ses. Det var godt at kende dig. Jo, tak. De havde string. Eller, de havde noget. Okay, den var god, den der. Not sure if worth. Altså, vi mister en mand på det, men... Ja, altså, vi får et problem nu. Sådan, ja. Hvis det er, at vi møder en gruppe. Altså, Slice havde 54 stykker guld på sig. Så, og så havde de ikke engang råd til at leve lille Brian op. jeg tror, de skal op og hente, hvad hedder det, æbler. Ja, jeg har lige spist, jeg er i gang med mit andet guldæble nu. Det bliver nat nu forresten. Okay, skal vi, de har næsten været nede i den her cave. Skal vi bare lige prøve at gå, vi skal næsten herned, ikke? Og jeg fik også to diamanter. Oj, lækker. Hvor, okay, du er derovre, hvor du dræbte dem. Jeg går lige herover og kigger hurtigt. Jeg ser bare lige, om de har noget loot. De har en spand med lava. Synes jeg ikke, jeg har set noget sugarcane. Og de har noget weed. Nej, de havde ikke rigtig noget. Okay, skal vi lige prøve at se, om vi kan lige gå ud til grænsen ned ved vandet. Så kan vi lige finde ud af, om vi vil blokke os ned, eller hvad vi vil. Men bare lige, hvis vi bare lige kan få bare et stykke sugarcane. Altså, så vi kunne plante det. Ja, ja, lige præcis. Vi skal bare spå, jeg tror, monster okay, begynder at spawne nu, ja. Ja, lad os bare gå ind. Det er too risky. Oj, der er en spider. Og creeper. Der er lidt af hvert. Jeg prøver lige så. Vi striber dem bare her. Kan jeg den string? Ja, jeg skal ikke. Okay. Jeg regner med, at du har den. Jeg holder den. Ja, jeg fik den. Lækker. Var der string? Jeg har to string, men jeg tror, det var noget, jeg samlede op fra dem. Okay, great. Så man har kun et stykke, så har vi en bue. Oj, der er skeleton her, der er masser af mobs nu. Bare væk. Oh shit. Zigzag. Løb. Okay. So intense. Ja, hvad, går vi længere ind, eller? Okay, det er ude, det der. Der er jo en ud. Jeg blokker lige til. Okay, skal vi lige lave en test og se, hvad vi har, så lige droppe alt det, vi ikke skal bruge væk, og lige få styr på det. Okay, vi kører en spider. Det er lige om lidt. Jeg prøver at være... Phew. Der var action lige der. Ja. Jeg prøver det, så man kan grave hen til den her spider. Kan du prøve at lave en test og en furnace? Ja, jeg er i gang med at sætte det hele op her. Okay, ikke gør den mere. Kan du høre en spider? Jeg kan høre en zombie. Du har ikke furnace og sådan noget, vel? Jo. Så bare, ja, sætter vi bare dem op. 12! Ja. Going ham. Jeg tror, spideren er på overfladen. Det her, det kan godt være en lille smule... Jeg har fundet den. Det her, det kan godt være en lille smule risky, men jeg tror så, det er worth, hvis vi får noget string. Hvis du dør nu, og jeg er alene, ikke? Jamen, det gør jeg ikke, bare roligt. Jeg har så af liv, og så riskerer det heller ikke, men... Det kan godt være, at jeg mister et halvt liv eller sådan noget der. Kom så, lille spider. Bare lige sørg for, at der ikke lige kommer en creeper ned hovedet på mig. Yes. Hvor fuck blev den af? Hvad? Dommer, jeg har lige set en spider, nu er den der ikke mere. Okay, det opgiver. Et furnace helvede vi er ude i. Jeg satte bare det hele op. Ja, jeg smider lige lidt. Der er lidt mere guld her også. Åh, vi har meget guld nu. Har du sindssygt, det er jo hjernedødt, så meget guld vi har. Hvor lang tid må den egentlig have stalket os altså? Jeg ved ikke, hvad de lavede, hvis jeg skal være ærlig. Det har hoppet bare... Først så hoppede Dunbar ind. Helt alene. Og så kom de to andre bagefter. Oj,
Det var et skelet, der. Ja, det var det. Så muligt, det hoppede hernede. Nej. Kan jeg bare tage det guldæble, der var derinde? I chesten? Ja, bare spise det. Nej, men jeg vil ikke, det var bare så, jeg havde det. Jo, men du kan også godt spise et, hvis der. Jeg har det ekstra til dig. Altså, jeg har stadig... Jamen, jeg har to nu. Okay. Men vil du ikke have et, så du fuldt liv igen? Jeg spiser bare et. Kan jeg godt mærke, du vil have mig til. Nå, hvad havde du af liv da? Havde du, når du havde 19? Eller hvad? Jeg havde mistet 2,5 eller sådan noget. Nå, okay. Og vi er altså bare omringet om opstiger. Hvad gør vi? Kan vi ikke lige så godt få minet, mens det er nat? I stedet for at stå her? Øj, det var spyt. Når det spyt, der havde diamonds, det var der, du fik de 2 diamonds fra. Lækkert, du lige fik samlet dem op, ellers havde det ikke været så godt. det kan vi godt. Altså, jeg synes, det eneste, vi skal finde endnu, det er egentlig bare en spider. Og så... Så det... Altså, skal vi gå op? Det tænker jeg lidt, om vi skulle bevæge os lidt udenfor. Om vi tør det. Okay, jeg kan lige prøve at se. Jeg laver lige sådan en ur der, eller lige prøve at lave det. Det er halvvejs ved at blive dag, tror jeg. Men jeg tror næsten bare, at vi skal vente lidt. Pas på derude, der er virkelig mange ting. Nej, hvor hyggeligt! Yeah. Så har vi vores eget lille hus, nu vil der en let's play. Velkommen tilbage til... Velkommen tilbage. Ikke lade sagt, at I bygger hus. I næste episode, eller i denne episode, regner vi med at få vinduer og altan. Så vi kan da lige lave en sofa. Sådan der, så er der en lille bord til. Jeg skal lige stå en lille lampe. Ja, jeg skal lige til at sætte det. Så er der mad. Ironet er næsten færdig. Det var godt. vi har 49 stykker guld nu. Okay, så hvis vi kan gå tilbage til Swarm og skaffe nogle æbler også, bare så vi har dem. Nu, eller når det bliver dag. Okay, vi skal lige finde ud af, vi skal se. Hvad skal vi have med for den der tirsdag? Hvis det er, vi prøver at bevæge os ud, hvad skal vi så have med? Cooling. Mælk. Og alt træet. Jeg vil også gerne have de her to, faktisk. Vi tager med måske... Vi gider ikke at døde med. Altså, jeg har 2 stacks torches, men vi skal vel også bruge noget at fyre op med, hvis det er, vi skal smelte noget. Ja, bare tag dem. Jeg har også en stack kul på mig. Nå, okay. Bone meal, det kan være, vi får brug for det. Alt det her har vi brug for. Den der har jeg ikke brug for. Den der har jeg ikke brug for. Jeg har en diamond og en iron extra. Okay, så skal vi se, hvad har vi i ovnene? Der har vi lidt mere af det der. Kylling gider jeg ikke her, fordi det stacker det ikke sammen med alt det andet. Så iron og sådan der. Okay, skal jeg lige lave en anvil? Yeah, do it. Anvil kill. Fuck, man. Anvil var epic. Oh, jeg tager stringet med. Hvis der er en, der gør det, så laver jeg sådan en sådan video, sådan kill of the episode. Når man kommer sent hen. Det er vildt, altså. Kan man dræbe en med det? Ja, en anvil. Hvis man er høj nok oppe. Men man skal ret højt op. Det ville være nice. Nå, skal vi prøve... Der er bare så mange mobs. Vi kan også prøve at grave sådan under jorden, og så bevæge os op. Ja, den her vej. Det kunne vi gøre. Okay, jeg kører en spider igen. Okay, nu hoppede jeg ind foran. Det var farligt. Ja, den er ude på den anden side af her, tror jeg. Er den der? Nej, den... Åh, er den ude bag oven? Nej, den er ikke. Nej, det er den ikke. Jo... Nej, den er ikke. Eller jo, så skal den være oppe. Nå. Ja, det kan godt være, den er oppe. Oj, ja, fundet. Oh. Nice. Op. Fik du noget? Jamen, jeg er lidt bange for dig. Jeg synes også, jeg så noget grønt heroppe. Okay, der er skeletter lige herude for... sådan... Ude for døren, der er en mur, og bag ved muren, der er skeletter og sådan noget. Dangerous shit. Der er godt 60 minutter. Ja, mange tak fordi I så med. Ja, vi ses!